Hej, jeg hedder Lennart, og jeg er direktør i firmaet, og den, der har startet firmaet. Jeg vil godt lige fortælle jer lidt om, hvordan det var, jeg startede min forretning. Det var sådan, at tidligere så har jeg arbejdet som fotograf og været ude at rejse en del i forskellige lande. Det, der så skete, det var, da jeg kom hjem og mødte min kone, Sus, som også er en del af firmaet i dag, skulle vi finde på et eller andet at lave. Og det vi gjorde, det var, at min far, han havde der en grofirma, hvor han solgte paraplyer og bælter og seler. Men nogle af de paraplyer, han fik, de var rigtig, rigtig dårlig kvalitet. Så han samlede alle de her defekte paraplyer, og da Susie er lidt efter job, så sagde han, hvis I har lyst, så kan I bare tage de her paraplyer, og så kan I reparere dem, og så kan I gøre et eller andet med dem. Og det gjorde vi så. Vi tog de her paraplyer, som stod i sorte affaldssække, og så bar vi dem op på 4. sal på Nørrebro. Og så tog vi og sad og reparerede de her paraplyer. Vi tog håndtaget fra en og skiftede det over på en anden paraply, så der blev en hel paraply ud af det, og vi sad med nål og tråd og syede lidt i det. Og det blev til nogle paraplyer, så skulle vi finde et eller andet at gøre med de her paraplyer. Og det vi fandt på, det var at gå på Israels Plads, hvor der er et loppetog hver lørdag. Og der tog vi så og havde en båd, og Sus, hun satte båden op, og jeg var der, og jeg gik over for at hente morgenmad, og da jeg kom tilbage, så havde Sus solgt 2 paraplyer for 15 kroner stykket, 30 kroner, og vi jublede i vildens sky og syntes, at nu tilhørte verden, hele verden os, fordi det var, at vi havde fået de her penge ind. Og i løbet af dagen, så havde vi altså solgt for næsten 1000 kroner, og så synes vi, det var alle tiders. Og det er altså tilbage i omkring en 84-85, sådan noget lignende. Og så blev vi krammer og gik på krammermarkedet, og vi tog på Hjallerup, og vi tog på Ho-Formarkedet og sådan noget, og vi fik solgt en masse paraplyer. Og da vi havde haft sommeren over, så havde vi tjent nogle penge, så tog vi til Kina og brugte alle pengene og havde det skide sjovt. Og så tænkte vi, hvad skal vi nu lave? Og så gjorde vi det, at vi faktisk begyndte at importere paraplyer og lavede både noget engroshandel og gik også samtidig på markedet. Og det gjorde vi så i et par år og synes, at det var skide sjovt, og vi tjente nogle penge. Og så, da det var, vi begyndte at få børn, vi fik Simon, han var 2 år på det tidspunkt, og Rebecca, hun var helt nyfødt, så ledte vi efter et lagerlokale, og det blev til en butik, som kommer til at hedde Zebra Discount ude på Islands Brygge. Og der solgte vi, og det gik rigtig fint. Og så hen ad vejen, så kom der faktisk sådan, at min svigerinde, Annette, hun havde brug for et sommerferiejob, og noget andet familie havde en ledig butik, og det sagde vi så, at fint, den kan Annette tage over sommeren. Så tog mig og Sus på ferie med børnene til Bornholm. Det var så dejligt. Og da det var, vi kom hjem, så havde Annette solgt alle de her varer for 10 kroner. Vi kunne ikke huske alle priserne, så vi sagde bare til hende, så 10 kroner for det hele. Og da det var, vi kom hjem, så havde hun solgt helt vildt godt. Og så tænkte vi, det var sgu fandens. Hvad fanden ligger der i det her? Og det, som vi fandt ud af, det var, at når folk kommer ind og hører, at alting koster 10 kroner, så for det første, når du kigger på et produkt, så det første, du gør, det er, at du kigger på, om det er, du godt kan lide produktet. Og det næste, du gør, det er, om du har behov for det. Og det tredje, du gør, det er, at du løfter som regel produktet og kigger ned i bunden og ser, om det er, hvad prisen er. Det kan være det 29,95. Og så skal du vurdere, om det er, at du godt kan lide produktet så meget, om du har behov for det så meget, at du er villig til at betale 29,95. Når det er, at alting koster en pris, og det bare var 10 kroner, så er det lettere for folk at træffe den her beslutning. Så det var det, de gjorde. Og det gjorde, at vi satte os den sommer og besluttede os for at lave det her koncept. Og det er faktisk nogenlunde det, vi har i dag. Og vi kaldte butikken Tiger, fordi det var min datter, dengang på 8 år, Rebecca. Hun sagde, før havde vi en zebra-butik, eller en zebra, nu har vi en tiger. Og en tiger rimer jo ligesom på 10 kroner, så det passede rigtig godt. Så det var sådan, vi kom i gang. Og det var i 95, at vi startede med det.